Men så til emnet, SOLWORKS til startup virksomheder. Jeg kommer ind på 5 områder. Hvad er kravene for at være startup kvalificeret? Hvis man ikke opfylder kravene, er det så bare ærgerligt? Og hvad kan man få som startup godkendt virksomhed? Og hvad tilbyder Edge Team som ekstra? Vi har nemlig nogle ting ud over det, som SOLWORKS tilbyder. Og hvordan ansøger man sig om at blive startup godkendt? Og hvad er kravene? Din virksomhed skal være mindre end 3 år gammel. Du skal have omsat for mindre end 6,5 millioner over de sidste 3 år, så skal man have mindre end 6,5 millioner i finansiering. Så der ligger lidt økonomi her bagved, så det er ikke nødvendigvis bare din alder. Der ligger også noget økonomi bagved, der lige skal passe ind. Så er det vigtigt, at man laver et fysisk produkt, man selv tegner, udvikler, designer, og det skal så designes i, det skal kunne designes i CAD-program, som så works, og så skal det efterfølgende blive fremstillet. Så er det også vigtigt, at man ikke er så works kun allerede, fordi så har man tilkendegivet, at man har økonomien til at gå ind i det her. Og så lige i forhold til det her med, at det er vigtigt, at man har sit eget produkt, man tegner. Så konsulentvirksomhed er altså ikke, nyopstartet konsulent er altså ikke startup godkendt. Så hvis det er, at du designer et produkt for en kunde, som godt nok er et fysisk produkt, du tegner, men hvis det ikke er din idé, dit eget produkt, så er det altså bare en konsulentydelse, du laver for en virksomhed. Så det skal være ens eget produkt. Og hvis man så ikke opfylder kravene, er det så bare ærgerligt? Ikke nødvendigvis. Hvis du er konsulent, ja, så er det desværre ærgerligt. Det i sig selv er ikke godkendt til det. Men vi ser også nogle gange nogen, at nogle virksomheder faktisk med nogle år på banen, de har haft en gammel idé. De oprettede CVR-nummer, og så har man så ikke fået gjort mere ved det i nogle år. Det er først noget, der bliver eksekveret nu her, eller i løbet af det sidste par år, jamen så kan vi stadigvæk godt få jer godkendt til det her startup, fordi så begynder vi at kigge ind i, jamen, hvornår er det reelt, jeg begynder at kigge ind i det her. Vi har også nogen, der har for eksempel haft lidt ældre CVR-nummer, men måske har haft et helt andet fokus, finder så ud af, at der er et marked inden for lidt det, man laver, og man tænker nu, at man gerne til at starte det her CAD og udvikling af eget produkt op. Så er der også nogle muligheder for, at vi måske kan prøve at se, om vi kan få det godkendt. Men jeg kan ikke garantere det, at det er sådan. Men det er et forsøg i hvert fald. Og hvis man så er mere end 5 år gammel, det er sgu faktisk stået mindre. Hvis du er mere end 5 år gammel, så er man ikke, så er man heller ikke startup godkendt eller mulighed for at få det her scale-up godkendelse. Fordi der er faktisk, at hvis du indfører de 3 år, hvis du ikke overholder de her 3 år, men så ligger inden for 5 år, så kan du blive det, der hedder scale-up godkendt, og så kan du komme på det her scale-up-program. Jeg kommer lidt mere ind på, hvad det er her lige om lidt. Men vi ser også, at der er nogen, der kører en kombi af det her startup og lidt konsulent. Og hvor grænsen lige går, den kan være lidt svær, fordi vi ser, at der er nogen, der starter op med deres egen idé og begynder at tegne det. Eller har behov for at tegne sig works, men i forbindelse med det her, så drifter de i en periode, hvor de laver konsulentarbejde for nogle virksomheder. Og om I så kan være startup godkendt, det må vi lige tage en dialog om, for at finde ud af, hvorhenne rammer lige ind i den her pulje her. Men hvad kan man så få som sådan en startup godkendt virksomhed? Man kan få op til 5 SOLWORKS premium licenser. Det er altså den største af de her licenstyper, som SOLWORKS de tilbyder. Og så får man noget rabat på de her lejelicenser. Altså der er op til 5 licenser, hvor der man kan få nogle rabatter på lejelicenserne. Og rabatten den gælder ud fra den gældende listepris, så vi ved ikke, hvad prisen hedder, måske om et par år, så hvis den har ændret sig, jamen så vil det være rabatten ud fra den pris, der er på det tidspunkt. Og det man kan få, det er det allerførste år, der kan man få 100% rabat. Det betyder altså, at man kan få op til 5 gratis SOLWORKS Premium licenser. Når det første år det er gået, så får man 70% i rabat, og
Når det er gået, så får man tredje år 50% rabat. Herefter, så er det normalpriserne, man arbejder ud fra. Det skulle gerne være et tilskud på en måde til at få sat virksomheden i gang, så efter de tre år, der skulle man gerne være så langt hen, at, at man begynder at kunne have økonomien til at, at faktisk at købe de fulde priser. Hvis man så bliver det her scale-up godkendt, hvor man er mindre end 5 år gammel, men mere end 3 år, jamen så, så misser man det første år med 100% i rabat, så ens første år i princippet, det starter så ved år 2, så man får 70% det første år, og så får man 50% på år nummer 3. Så selvom man ikke rammer 100% ind, så er der nogle muligheder for, at vi kan få måske scale-up godkendt, hvor der, der stadigvæk gives en rabat. Og det kan eventuelt også være de her virksomheder, som har lavet noget helt andet en periode, hvor vi siger, I har en sund nok forretning. Nu begynder I at kigge ind i et nyt fokusområde, hvor der er, at I måske kunne have behov for den her økonomiske hjælp her. Vi kan ikke garantere, at I kan blive godkendt til hverken startup eller scale-up. Men der er større sandsynlighed for, at vi kan i hvert fald få et godkendt til scale-up, fordi der er det mindste lidt økonomi indover. Og hos Edge Team, der tilbyder vi faktisk noget ekstra end det, som SOLWORKS tilbyder bare. Vi hos Edge Team, vi tilbyder faktisk gratis undervisning. Og det der er her med gratis undervisning, det er alle vores kurser. Det er tilgængeligt gratis, hvor det er, at hvis det er på vores fysiske kurser, så vil man være det sidste sæde på holdet. Så vi har op til 6 mand med på vores kurser, og hvis holdet ikke er fyldt, jamen så får man en plads. Hvis man er 6. person på kurset, og der kommer en 6. mand, der gerne vil betale for kurset, så ryger man altså af kurset, medmindre man selvfølgelig vil betale for det. Så hvis der kommer nogle betalende kunder, så kan man risikere at miste sin gratisplads på holdet. Men som udgangspunkt, så plejer der at være mulighed for, at vi kan finde en løsning, hvor det er, at man kan komme på kursus, og det er gældende for alle vores kurser. Udover det, så som kunde hos Edge Team, så kan man få rabat på filament hos vores hjemmeside, der hedder 3D Printtech, som sælger diverse 3D-printmaskiner og filament hertil. Og der er mange startup virksomheder, som skal lave nogle prototyper og lignende, så det kan være, at I sidder selv og 3D-printer lidt, og det er så her, vi også lige kan hjælpe lidt med en rabat på vores filament. Noget helt nyt, det er, at vi i år, vi har i mange år holdt et Danmarks største CAD/CAM brugerseminar, som hedder ETUX. Noget nyt i år, det er så, at det er gratis at deltage som startup virksomhed. Normalt er ETUX, det er hen over 2 dage, torsdag den 24. og fredag den 25. oktober. Men det, der så vil være gratis for de her startup virksomheder, det er om torsdag den 24. oktober. Der kan man få lov til at være med gratis, hvor det er, at vi har lidt noget, som er startup. Det kommer til at være startup godkendt nu, eller startup program forløb, vi kommer til at køre første del af dagen. Så vil der også være noget frokost, og så kan man så vælge efterfølgende at deltage i nogle af de andre sessions, som vi også holder. Men der vil være et krav til, at man i hvert fald lige er med til de her startup sessions, vi så holder. Der kommer nemlig også repræsentanter fra SOLWORKS, som vil deltage i det her, der vil snakke ind i det her. Hvis man så har lyst til at overnatte og være med til festen om aftenen og deltage i dagen efter, så vil der ligge lidt økonomi i det, som så lige vi finder en løsning på, hvordan det skal være. Men den første dag vil være gratis som udgangspunkt. Og så, hvordan ansøger man så for at kunne blive startup godkendt? Først og fremmest synes jeg, at det kunne give god mening at ringe til os og tage en snak med os. Vi kan lige være med til at snakke om jeres generelle behov, fordi det kan godt være, at man har adgang til en masse licenser, men vi ser gerne, at man bestiller det antal licenser, man har brug for. Hvis man senere hen finder ud af, at man har behov for flere licenser, så kan man stadigvæk få dem, men i som udgangspunkt kun vælger de licenser til, som I har reelt behov for.
så kan vi også tage en snak om jeres produkt, og vi vil gerne vide, hvem I er, og sådan snakke lidt om rejsen for, hvordan det skal være. Det har ikke den store betydning for selv ansøgningen, men vi kan i hvert fald lige være med til at guide ind i, specielt hvis man har den her, hvor man er lidt, ikke rammer 100% indover, jamen så kan vi prøve at tage fat i vores kontaktperson hos SolidWorks, og så lige høre den af, om de tænker, I kan blive godkendt alligevel. Så vi kan få sådan en delvis forhåndsgodkendelse på det. Ja, så generelt kan vi snakke om, vi ser nogle gange nogle af de her konsulenter, som er 100% konsulenter, og tænker, at de vil kigge ind i det her, når vi så tager snakken med dem, så får vi lige afklaret, at det faktisk ikke er en mulighed for dem. Så i stedet for, at man bruger energi på at lave ansøgning, så tager de fat på os, og så kan vi da lige tage en snak om det. Vi har også en lille link til vores hjemmeside, hvor der vi snakker også, der står en del af det, som jeg har været inde på nu her. Og der har vi også et direkte link til den her ansøgning, som man kan gå ind og så komme ind på den rigtige side, så man ikke kommer ind på noget forkert i hvert fald, og søger om noget helt andet hos SolidWorks. Ja, det er, at jeg lige vil slå et slag for vores hjemmeside, hvor vi har et webinararkiv, både med de gamle webinarer, som er blevet afholdt, men også om fremtidige webinarer, hvor man kan gå ind og se, hvad der kommer til lige at ligge, hvor man kan gå ind og tilmelde sig. Så hvis ikke der kommer nogle flere spørgsmål nu her, jamen så vil jeg ellers bare ønske jer en god dag, og så er I velkommen til at tage fat i os, hvis der vi skal snakke videre ind i det her startup-program hos jer. Tak.